Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg spille noget higher og lower. The higher lower game. Så lad os komme i gang. Jeg tror ikke det der Great Wall of China er højere end håndbold. Lower svarer vi. Nej, vi svarer lower. Nej, okay godt, det var rigtigt. En rigtig. Det er første gang jeg prøver at spille det her. Så det må være højere. Ja, det var højere. Det var halv. Mastercard. Nej, det må være mindre. Nej. Kun 2 rigtige. Ej, det kan vi gøre bedre. Kom så. Det kan jeg simpelthen. Microsoft Word lower. 1.000.000. Ej, hvor vildt. Det vidste jeg ikke. Ej, det skal jeg lige. Det er mindre. Helt klart mindre end 1 million et eller andet. Los Angeles. Er det højere eller mindre? Det er højere. Helt klart højere. Ja, det var 1.500.000 lige præcis, eller hvad? Space Odyssey. Ja. Nej. Jeg kommer op på 2 igen kun, mand. Ej, hvor irriterende. Den er højere. Ja. Kenny Rogers lavere. Ja. Mint rings en Kenny Rogers. Det tror jeg skulle højere. Ja, meget højere. Det tror jeg lavere. Ja, okay. Nu er jeg på 4. Jeg har slået min rekord med 2. Kim Kardashian. Det er højere. Og det var 11 millioner alligevel så. iPhone 6. Lavere. Okay, godt. Det var lavere. Paris Saint-Germain. Det er lavere. Ja, godt. Den begynder sådan. Shaun lavere. Ja. Begynder at gå dernede af. Casablanca højere. Godt. Oliver Cromwell. Altså, nu bliver jeg lidt i tvivl. Skal vi sige higher? Nej! Jo. Der er i hvert fald en gammel kone der danser. Hvis jeg kommer op på sådan... Hvad skal vi sige? Hvis jeg kommer op på sådan... 15 2 gange, så har jeg vundet. Men hvis jeg ikke gør, så skal jeg have en straf. Eller ja, hvis der er gået 6 runder mere, så skal jeg have en straf, hvis jeg ikke går op på 15. Higher. Fordi det der, det er jo... Ja. Higher. Nej! Så mangler vi 5 gange. Det der må kun være højere. Ja. Men det er jo ikke så meget højere. Indiana Jones. Det er højere. Det vil jeg vide på. Nej. Jeg kan godt forstå ham, der siger det der. Det er lavere. Hov. Ja, okay. Meget lavere. Meget lavere. Det ved jeg ikke helt det der, guys. Nu bliver jeg lidt i tvivl. Det må være højere, det der. Det ham der har jeg bare aldrig hørt om, nemlig. Det der, det er meget højere. Hvis han spiller for, hvad det nu er, så må det vel være højere. Jeg tror, det er højere. Hov, der fik jeg ikke trykket. Det er meget højere. Kuala Lumpur. Ved ikke, hvad det er, men det må være højere, for det er en by. Nej, hvad?
Det ligner sådan en kinesisk by. Det burde det være så meget på. Jeg mangler 3 gange, ellers skal jeg have en straf. En Burberry. Den tror jeg er højere. Ja, okay. Det var den så også. En Cartoons lower. Ej. 2 gange tilbage, guys. Ellers har jeg rimelig meget tabt. Men det kan også være, at de her 2 sidste gange giver os over 15. Hvad? Nu kan jeg jo kun tabe mig. Lad os lige se, hvor langt vi kan komme på den her. Selena Gomez og Hanging Gardens of Babylon. Det ved jeg ikke, hvad er, så det tror jeg bare lover. Ja, okay, det er meget lover. Eller meget mindre. Det der må være højere. Ja, okay. Det her kan kun være højere. Det kan kun. Ej, det kunne det ikke. Ej, nu skal jeg have en straf. Nå, men ellers vil I se, at jeg får en straf. Nikolaj, vil du gerne være med? Ja, det vil jeg gerne. Okay, fedt. Du skal bare give mig en lussing, okay? Yay, fedt. Nu skal vi udenfor, hvor han skal give mig en lussing. Derude, yay. Nu skal han lære at give mig en lussing. Sådan der. Nu. Det gjorde ondt. Shit. Puha. Jeg vil sige tak fordi I så med på den her video. Giv den et like, dislike. Men hvis I disliker, må jeg gerne lige skrive ned i kommentaren, hvorfor I disliker. Subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Så jeg vil bare sige mange tak fordi I så med på den her video. Og jeg håber vi ses i min næste.